Crime. Nu skal vi vise folk, hvordan det er at være crime riders om natten. Det er ret vildt, det er sådan lidt crime fucking riders. Det er fucking koldt for det. Swimsuit special. Snowball. Trash cash. Politiet, eller fucking cops, ikke? De siger, man ikke må lave nogle dumme ting om natten. Det Crime riders, ikke også? Og får det fucking en anden lyd, mand. Ja, mand. Prøv at se der, mand. Vi er så fucking ligeglade. Bare smider vores solbriller over det hele. Prøv at se der. Der er en sø der, ikke også? Sparker lige lidt dernede, ikke? Så dør fiskene. Det er fandme i orden. Fede skinke. Jeg spørger jo, det kan ikke mere. Jeg vil ikke mere, for helvede. Don't do it, Black Cobra. We have a mission. Don't you hear me? We have a fucking mission. Yeah. Patmore. Prøv at se, politiet, ikke? De vil kalde dem der for telefonskabe noget. Crime rider. Der er det en stol. En meget kold stol. Crime fucking rider. Snowball cross. Jord, mand. Lige omkring pikken. Hans handklap. You are pressing on my walkie-talkie. Oh my god, crime riders triple handshake. Fucking crime rider, du spyttede på lygten. Det er fandme i orden. Fucking dumt, mand.